Hej, og velkommen til min film nummer 2 om opsætning af rapport med bilag i Word. Hvis ikke du har set min første film om selve tekstdelen, så vil jeg anbefale, at du ser den først. I den her film, der skal vi snakke om, hvordan man indsætter tabeller og figurer i Word, og hvordan man laver billedtekster og krydsanvisninger, og også hvordan man laver en kæde til Excel. Når vi indsætter tabeller og figurer i Word, så er det typisk fra Excel, vi gør det. I hvert fald på det studie, jeg underviser på. Så nu vil jeg lige vise, hvordan man kan gøre det. Man kan sige rigtig, rigtig meget om indsættelse af tabeller og figurer i Word, og hvordan man styrer det bedst, og nogen sætter dem ind i en tabel, og der kan være alle mulige måder at gøre det på. Nu viser jeg en måde, man kan gøre det på. Eller faktisk så viser jeg to. En måde, hvordan jeg synes, man skal gøre det, og så en, hvordan jeg ikke synes, man skal gøre det. Nu har jeg et sted, hvor jeg gerne vil have en tabel ind, og jeg har sådan en fin tabel med nogle tal herovre i Excel. Så jeg har markeret den og kopierer. Sådan der. Og så går jeg herover og sætter ind. Og jeg laver bare en almindelig indsæt. Det kan også være Ctrl-V for at sætte ind, eller jeg trykker på sæt ind-knappen heroppe. Og det, der sker, det er, at den bliver sat ind som en tabel i Word. Det vil sige, at jeg kan faktisk gå ind og rette i tallene herinde. Og hvis jeg gør den bredere, så kan I se, at tallene har samme størrelse. Der bliver bare mere luft imellem dem. Så det er simpelthen blevet konverteret til en Word-tabel. Det synes jeg personligt er en dårlig måde at gøre det på, for det er svært at styre layouten. Jeg kan godt lide, at jeg gør altid det, at jeg layouter den over i Excel, sætter den op, som den skal være. Og så er det sådan, den skal se ud. Så derfor så prøver vi lige at sætte den ind hernede som et billede i stedet for. Den er kopieret herovre, vi kan se, der er de stiplede linjer. Så i stedet for at vælge den almindelige indsæt-knap, så klikker vi her nedenunder. Og så vi kan vælge speciel, og så vælge indsæt som billede, men den ligger faktisk også som en genvej lige der, indsæt billede. Og det ser næsten ens ud, men forskellen er, at nu ligger det gemt som et billede. Det vil sige, at hvis jeg skalerer den, så gør den teksten større eller mindre på den der måde. Som sagt, det er en smagsag, hvad man bedst kan lide. Jeg kan bedst lide den nederste, det kan jeg bedst styre. Så nu sletter jeg lige den øverste. Men hvis du bedst kan lide at have det inde som en tabel, så gør du bare det. Og jeg kan se nu, den er også svær at slette. Der skal man højre klikke, markere det hele, højre klikke og slet tabel. Sådan der. Det næste vi skal have gjort, det er, at vi skal have sat en billedtekst eller tabeltekst. Jeg går op, så klikker jeg på tabellen her, som nu er et billede, så den er markeret, og så går jeg op i båndet referencer, og så er der en, der hedder indsæt billedtekst. Den klikker jeg på. Og så skal jeg vælge, om det er en figur, eller hvad det er. Det her, det er vel en tabel. Så foreslår den selv, at tabelteksten skal stå over det markerede objekt, og det er vel også det korrekte. Og så kan jeg gå ind, så skriver den tabel 1, og så kan jeg bagefter gå ind og skrive titlen. Altså jeg kan sætte et kolon, og så sige, det er flot tabel, hedder den her. Og vi skal huske at have kilde på. Det er egen tilvirkning, den har selv lavet, så den vil jeg selv have æren for. Sådan der. OK. Og så kan vi se, at der kom den lille tekst ovenover, og det står sådan lidt med lidt mindre tekst, og det står med kursiv. Og det der er det smarte ved det her, det er jo, at hvis jeg skriver noget ovenover, hvor jeg henviser til den, ja, så kan jeg bare lave en krydsanvisning. Det vil sige, at jeg skriver C. Normalt så vil man bare skrive C tabel 1. Men i stedet for at skrive tabel 1, det sletter jeg lige igen, så skriver jeg bare C, og så laver jeg sådan en krydsanvisning. Og der skal jeg lige have gjort vinduet lidt bredere, for at jeg kan se den. Der kom den. Sådan der. Der ligger den krydsanvisning igen i referencebåndet. Og så kommer der sådan et vindue her frem, hvor man kan vælge, hvad er det, man vil referere til. Jeg kan for eksempel referere til et afsnit, altså C-afsnit 1-2. Men det jeg vil her, det er jo en tabel,
Så det vælger jeg der. Og der er kun én tabel lige nu, så den klikker jeg på. Ellers vil der være en liste med alle tabeller i hele dokumentet. Og hele billedteksten, så vil der komme til at stå tabel 1, flot tabel osv. Jeg vil kun have navn og nummer, det vil sige tabel 1. Sådan der. Og så indsætter jeg den. Så står der C, tabel 1. Og det smarte i det her, det er jo, at hvis jeg for eksempel heroppe sætter en anden tabel ind, og nu tager jeg så bare den samme og sætter ind her. Den der, og jeg laver et billedtekst på den, indsæt billedtekst, så er den jo før den anden, så bliver det jo lige pludselig til tabel 1. OK. Og nu er den her nede blevet til tabel 2. Jamen så opdaterer den automatisk. Man skal lige huske at lave det der med at markere dokument, Ctrl, Alt, og så højre klik og opdatere felt. Sådan der. Så bliver den her opdateret til nummer 2. Det vil sige, at den passer altid. Den refererer altid til den rigtige tabel. Og se, det er jo smart. Så derfor er det altid en god idé at bruge de der krydsanvisninger. Det kan også være, at man vil indsætte en diagram. Der var også sådan en herover. Og igen, nu trykker jeg Ctrl-C for at kopiere herover, og så trykker jeg Ctrl-V for at sætte ind. Jamen, så bliver det til en indsats som sådan et Excel-objekt, hvor jeg kan gøre den lille og stor, og så kan vi se, at det indhold, det ændrer sig lidt, og den stabler det på en anden måde, og det kan man måske synes, det er meget smart, at hvis jeg tilpasser den til mit dokument, så ændrer den indholdet. Men det kan også være, at man synes, det er bedre, den er fikseret, det vil sige, jeg indsætter den som et billede. Og det gør vi sådan der, og så er den fikseret. Så bliver den bare skaleret op og ned i størrelse i stedet for. Det er en smagssag igen. Vi markerer den, og så går vi op i referencer og indsæt billedtekst. Og det er jo så ikke en tabel, det her, det er vel en figur. Figur 1, og der kan jeg så skrive en masse tekst ved den også. OK, og det står så nedenunder, præcis som det skal. Det sidste, jeg vil vise her, det er, hvordan man indsætter en kæde. Nu sletter jeg lige diagrammet her igen. Så tager vi lige tabellen. Nu markerer jeg min flotte tabel herover og Ctrl-C for kopiere. Og så herover ved indsæt, der vælger jeg den, der hedder indsæt speciel. Og så trykker jeg på indsæt kæde. Og det den gør, det er, at den etablerer simpelthen en kæde mellem mit Excel-ark og mit Word-dokument. Og jeg vil gerne stadigvæk sætte den ind som et billede. Det var det, jeg gjorde før. Men som en kæde. Sådan der. Og den kan jeg selvfølgelig sætte billedtekst på, som jeg gjorde før. Det vil jeg ikke vise nu. Men det, der er det smarte, det er, at nu hænger de sammen. Og det vil sige, at hvis jeg herovre i Excel-arket gør det lige lidt større, så vi kan se. Hvis jeg nu retter de 500 her for eksempel til 50.000, så er det til at få øje på. Så kan vi se, så blev min tabel herovre opdateret også. Hvis ikke den gør det med det samme, det gør den ikke altid, så skal man lige igen det der med at markere dokumentet, opdatere, så bliver kæden opdateret. Så se, det er jo rigtig smart, at hvis man laver rettelser til sine udregninger, så bliver de rettet til. Eller det kan i hvert fald være smart, hvis man er klar over det. Man kan gøre nøjagtigt det samme med diagrammet. Den kan man også indsætte som en kæde, så opdaterer den automatisk, når man ændrer. Hvis jeg lukker mit Excel-ark her, og gemmer den, så kan jeg, nu har jeg bare åbnet mit Word-dokument, hvis jeg dobbeltklikker på tabellen med kæden her, ja, så åbner den det Excel-ark, som kæden refererer til, så jeg kan rette dem, og så kan jeg lukke den igen. Så det er en ret smart funktionalitet. Det kan bevirke en langsomt Word-dokument, hvis man har måske en langsom PC, der ikke lige er for meget processorkraft til rådighed, og hvis man har rigtig, rigtig mange kæder, så kan den blive lidt langsom, især første gang man åbner Word-dokumentet. Min erfaring er, at når man arbejder i det, så er der ikke noget problem, men det kan tage lidt længere tid at åbne sit Word-dokument, hvis der er mange kæder i den. Det skal man være klar over, inden man bruger det her, men det kan man jo prøve sig frem med.
Men det var, hvad jeg havde om indsættelse af tabeller og figurer og krydshenvisninger til dem. Som jeg sagde før, så kan det siges rigtig meget om det, og man kan lave mange smarte ting, så det er nemmere at styre, og hvordan de ombryder teksten osv. Jeg håber, jeg engang får tid til at lave en film, der går lidt mere i dybden med det. Men det her, det skulle i hvert fald være nok til, at man sådan kan komme i gang med det. Det var, hvad jeg havde at byde på om tabeller og figurer i Word og kæder til Excel i denne omgang. Se med i min næste film, hvor jeg vil vise, hvordan man laver en bilags- og udskriftssamling i Excel. Tak fordi du så med.